Hej Ole, det her det er fra vores lektion den 18. juni, og i dag der har vi talt om rotation af kroppen og balancen. Og det er rigtig vigtigt, at du oplever trykket i indersiden af højre hæl her, når du drejer tilbage, så vi kommer væk fra den bevægelse fremad med overkroppen. Og når du skal svinge frem igen, det var driveren, den vender lige tilbage til. Når du svinger frem igen, så skal vi have vægten til at rulle mere midt hen over fødderne, så vi kan holde hovedet mere herinde i boksen. Og det kan godt være, at det skal føles som om, at du slutter med vægten sådan lidt tilbage i venstre fod her. Og det er sådan set den flydende bevægelse, du skal gå og arbejde med til langt spil. Og med driveren har vi talt om opstilling. Du har en rigtig god idé om, hvad det er, der sker på dem, der går til højre, og på dem, du får slået lige ud. Boldplaceringen skal helt ud til indersiden af venstre fod. Skaftet skal stå mere lige op, som det gør her. Det skal måske endda føles lidt bagover for dig. Du har lidt en tendens til at skubbe det frem her. Og vinkelret på den vej skaftet peger, det er også en måde at betragte sigtet på med drejer. Og så har jeg flyttet din højre fod en lille smule den her vej. Så den her opstilling er der, hvor det skal blive muligt for dig at nå ind og forhåbentlig at rette hænderne noget mere ud igennem her. Og det bliver også nemmere med en bold, der er tid højere op. Så det er det for nu. God arbejdslyst på gensyn.